Prøv at saltbage dit selleri. Jeg finder en gryde frem og putter en masse salt i gryden. Skrub eller skrald dit knoldselleri, og så fyld gryden med en masse salt, så det dækker knoldselleriet. Nu skal den bare ind i ovnen og hygge sig i 2-3 timer. Jeg tager den ud af ovnen igen. Wow! Bang! Befri knoldselleriet fra saltet, både ved at skære det fra, men du kan også pensle en lille smule. Voila! Wow! Mums!